Check. Tusser. Okay. Sådan der. Fuck. Det var også godt, det der var det, ikke? Ja. Og nu er jeg legit glemt det igen. Så. Hej så, og velkommen til Victor på opdagelse. I sidste uge havde vi meget fokus på SWOT-analysen, end i denne her uge er det så værdikæden. Derfor er vi nu taget ind til Indre København lige ved Strøget, for at kigge lidt mere på den danske møbelvirksomheds hage. En værdikæde er en række aktiviteter, som skaber en størst mulig værdi for kunderne. Den bruges af en virksomhed til at finde ud af, hvor virksomhedens produkt har mest værdi for kunderne. En værdikæde består af en række enkelte aktiviteter, som f.eks. produktion, salg og service. Hays værdikæde er en del af forsyningskæden. Forsyningskæden inkluderer alle råvareeksportørernes værdikæder. Hays værdikæder er derfor påvirket af de andre værdikæder i forsyningskæden. Hvilket led i værdikæden ligger produktudvikling under? Produktudvikling er det første forhold i værdikæden. Hays skaber nye produkter ved hjælp af innovationsformer, teknologi og materialer. Kan du så fortælle mig, hvordan Hay startede? Hay valgte at udvide deres kollektion, blandt andet med nye designer, grund af Holf Hay ikke synes, at møbelproduktionen har udviklet sig siden 1950'erne. Nu vil vi så rykke hen til produktionsafdelingen, og så tænker jeg på, kan du ikke fortælle mig, hvordan produktionen det fungerer her hos Hay? Hay er en masseproducerende virksomhed, og det betyder, at de producerer deres varer i større mængder. Det vil sige, at varerne ikke produceres efter kundernes egne ønsker og behov. Fordelen ved at masseproducere er, at leveringstiden bliver kortere, og produktionen bliver billigere, og man skaber også en fleksibilitet i virksomheden. Interessant. Det var så lidt om det første møde i værdikæden, nemlig produktionen. Og Sofie, så vil jeg gerne sige rigtig mange tak for interviewet, og du må have en god ven i fremtiden. Vi er nu kommet ind i Hays showroom inde i København, og vi har fået fat i marketingchefen Rikke, som vi lige vil stille et par spørgsmål. Kan du så fortælle mig lidt om Hays infrastruktur? Vi har en international infrastruktur og mange internationale samarbejdspartnere. Vi har her i Hay i form af nærlægningsmetoden skabt et internationalt brand, der inkluderer blandt andet Norge, Sverige, Tyskland og England. Vores design er meget skandinavisk, og vi bruger rigtig mange rene linjer, og det er også det, der ligger til grund for, at vi har valgt at eksportere med den korte miljøafstand. Kan du så fortælle mig, hvor stort et fokus I egentlig sætter på menneskelige ressourcer? Vi sætter rigtig stort fokus på gode arbejdsforhold, lønforhold og karriereudvikling. Derudover lægger vi også vægt på personale og ledelsespolitik, der går ud på, at der skal ligesom være en balance mellem arbejdslivet og privatlivet. Hays ledelsesværdier er baseret på ansvar og samarbejde. Vi har videreført de her værdier i takt med deres udvikling med ekspansion. Hvor markedsfører I jeres produkter henne? Hay har butikker i Aarhus og København, og så har vi også en online shop, hvor man kan købe vores designmøbler på www.hay.dk. Og så her til sidst, kan du så fortælle mig, hvordan den økonomiske udvikling ser ud her i Hay? Hay har oplevet konstant økonomisk vækst i mere end de sidste 4 år. Det er blandt andet vores likviditetsgrad, der trækker vores virksomheds økonomiske vækst rigtig meget op. Vores likviditetsgrad ligger over 50% over den ideelle likviditetsgrad, og det skyldes, at vi har rigtig mange kontanter og varer på lager i forhold til den kortfristede gæld. I form af den høje likviditetsgrad har vi også en høj afkastningsgrad og en høj solidaritet. Det resulterer i en positiv økonomisk vækst for Hay gennem de sidste mange år og i de fremtidige udsigter for vores virksomhed. Vi er nu rykket ind til den teknologiske ressourceafdeling og indkøb, og hvem er du? Patricia. Ja, men altså, hvad er det, du laver her? Jeg er chef for teknologiske ressourcer og indkøbsfunktioner. Der er ud med de teknologiske ressourcer. Kan du fortælle mig lidt om, hvad det er for noget?
Ja, men alt det Hay foretager sig er, at nutidsdesign bør favne et god idé, innovative teknologi og kvalitetsmaterialer. Hay investerer i produktionsapparater og udviklingsaktiviteter, der medfører nye markedsmuligheder, effektivitet og fleksibilitet. Nu hvor du nu også er chef for indkøb, kan du så fortælle mig, hvordan det foregår? Hay de har internationale samarbejdspartnere. Det betyder, at Hay bliver en mere konkurrencedygtig virksomhed. Efter den internationale møbelmesse IMM i Køen begyndte Hay på deres internationale ambitioner. Hay har gennem de sidste årti arbejdet målrettet med at skabe langtidsholdbare kvalitetsmøbler til overskuelige priser. Jeg vil gerne sige tak til Patricia, som er leder af teknologiske ressourcer og indkøb her på stedet. Interviewet og for at oplyse os om det næste led i værdikæden. Vi kan så konkludere ud fra alle de fagfolk, vi har snakket med i dag, at Hays kernekompetence er produktudvikling, hvilket også her de formår at skabe mest mulig værdi for kunderne. Hay benytter sig af innovative produktionsformer både igennem teknologi og materialer. Med den nye teknologi og de nye materialer mener Hay, at de kan fremskubbe den bæredygtige udvikling. De vil hermed etablere et nyt fundament for produktionen af designmøbler og accessories. Hold din kæft. Tusind tak fordi I så med. I næste uge vil vi tage udgangspunkt i noget mere basal viden. Boston Matricen, hvor vi vil tage udgangspunkt for virksomheden Ben & Jerry. I'm out.